Jeg skal afstemme redoxreaktionen i permanganat og sulfit i en sur opløsning. Så her der ser vi en redoxreaktion mellem permanganat-ionen og sulfit-ionen. Og de to produkter ved reaktionen er mangan-ionen og sulfat-ionen. Så først så vil vi afstemme oxidationstallet for mangan i permanganat. Og vi skal først lægge mærke til, at mangan har en ladning -1. Og oxygen, som en regel inden for redoxreaktioner, har oxygen altid en oxidationstal på -2. Så nu, men det betyder jo ikke, det er ikke ens betydende, at vi kender oxidationstallet for mangan, og det er det, vi skal finde ud af. Så det vi gør, vi skriver det op blot som en ligning. X, det er jo mangan, som vi gerne vil finde. Og hvad gør vi så? Det trækker vi fra -2. Og -2, det er fordi oxygen, den har oxidationstal på -2. Og da vi har 4 oxygenatomer, ganger vi det med 4. Så. Og så sætter vi det lige med antal af ladninger. Og her i det tilfælde har vi 1. Og det er -1. Sådan. Og man kan hurtigt hovedregning regne det ud, og det giver jo 7. Det vil altså sige, at oxidationstallet for mangan i permanganat er -7. Så. Efter vi er kommet frem til, at mangan i permanganat har et oxidationstal på 7, skriver vi det som råmetal heroven. Således. Derved så vil vi også gerne finde oxidationstallet for svovl i sulfit. Ja. Her skal vi lægge mærke til, at sulfit har en ladning på -2. Ja. Og så vi gør det præcis som samme, med de samme principper, som vi gjorde tidligere. Sådan. Så skriver vi X, som er for svovl, og det trækker vi fra -2, fordi stadig har oxidationstallet for oxygen stadig er -2. Og det ganger vi med 3, da vi har 3 af dem. Og det sætter vi lige med -2, da vi har 2 ladninger. -2, ikke? Yes. Og så hurtigt hovedregning igen. Så x er lige med 4. Så har vi også oxidationstallet for svovl. Og her sætter vi det ligesom tidligere i råmetal ovenfor. Var det sådan, det var nu? Ja, det tror jeg. Så. For nu skal vi bestemme oxidationstallet for mangan. I det tilfælde er det tale om en simpel ion. Så er oxidationstallet lige med ladningen. Altså +2, ikke? Og det skriver man så bare med råmetal ovenfor manganen, ikke? Det gør man således. Så hermed har vi også afstemt oxidationstallet for mangan. Så er vi nået til at afstemme oxidationstallet for sulfationen. Og det samme princip som de andre. Her har vi et X, og vi har 4 oxygenatomer. Og vi har en ladning på -2. Så vi starter med at skrive X for svovl, fordi det er det, vi skal finde ud af, hvad oxidationstallet er for. Vi trækker det fra -2, da vi har et oxidationstal på -2, oxygen har et oxidationstal på -2,
Dermed ganger vi det med 4, da vi har 4 oxygenmolekyler. Og så sætter vi det lige med minus 2, fordi vi har minus 2 ladninger. Sorry, man kunne ikke se det, fordi vi har minus 2 ladninger. Hurtig hovedregning igen, så skriver vi det herover, og det skulle gerne give 6. Så nu har vi et oxidationstal for svovl på 6 også. Nu har vi jo et oxidationstal på 6 for svovl, og det skal vi ikke glemme at skrive om for svovl. Således i romertal selvfølgelig. Vi har nu bestemt alle atomers oxidationstal. Så nu skal vi se på hvilket atom der er blevet oxideret, altså har en stigning i oxidationstal, og hvilket atom er blevet reduceret, det vil sige faldet i oxidationstal. Så vi kan se her, svovl starter med at have et oxidationstal på 4, og har det steget med, og så har det med 2 selvfølgelig, fordi nu har vi oxidationstal på svovl herover på 6. Det vil sige, at oxidationstallet for svovl er steget med 2. Det vil sige, at atomet er oxideret. Og det skriver jeg lige. Og man plejer at skrive det således. Jeg skriver det bare lige her. Svovl, det er oxideret. Så skriver vi 2 tal og et pil opad. Så. Kolon. Så giver det mere mening. Og her kigger vi også på oxidationstallet for atomet mangan. Der kan vi se, at vi starter på et 7. At vi har oxidationstal på 7. Og her kan vi se, at vi har oxidationstal på 2. Det vil altså sige, at oxidationstallet er faldet med 5. Og det er ensbetydende med, at det er reduceret. Og det skriver vi således. Og pil nedad. Sådan. Så da svovl gik op med 2, og mangan gik ned med 5, er oxidationen og reduktionen altså ikke afstemt endnu. Og det gør man med at sætte 5 på, fordi her har vi et 5-tal, ved mangan der har vi et 2-tal. Så siger jeg gang 5 herop, og så siger jeg gang 2 hernede. Det er jo ensbetydende med, at svovl er 10 pil op, og mangan er 10 pil ned. Så efter jeg har sat ganget mangan med 2, og ganget svovl med 5. Det kan man se her, så ser jeg 2 tal foran på begge sider. Eller 2 tal der, og et 5-tal der. Her har jeg en kasse, for nu skal vi finde ladningerne på hver af siderne. V, det er venstre side, og H, det er højre side selvfølgelig. Så, i det her tilfælde, der har vi talt om en sur opløsning. Og derfor skal vi bruge et H+ atom til at bestemme ladningerne med. Først skal vi have talt ladningerne, og det er derfor jeg har lavet en kasse her. Ja, fra venstre til højre, ikke? Yes. Lige for orienteringens skyld, jeg havde glemt at sætte 5 for ved siden af hvert svovlatom, og et 2-tal ved siden af hvert manganatom. Det skal man også lige være opmærksom på. Så her på venstre side har vi 2 permanganat, som har en ladning på -1. Og da vi har 2 af dem, så har vi 2 i alt. Og her også på den anden side, så har vi 5
svovlatomer. Og de har hver minus 2 i ladning. Og da vi har 5 af dem, så ganger man det lige op, ikke? Og det giver jo selvfølgelig minus 10 i alt. Og minus 2 plus minus 10 giver i alt minus 12 ladning, ikke? Og det skriver vi bare her. Minus 12 for venstre side. Det gør man så, og det samme gør man på den anden side. På højre side. Det samme, vi har 2 mangan, og hver manganatom har 2 plus 2 i ladning. Og da vi har 2 af dem, så giver det 4 plus 4 i alt. Og her så har vi 5 svovlatomer. Og hver af de svovlatomer har en ladning på minus 2. Og da vi så har 5 af dem, så giver det minus 2 gange 5. Og det giver jo minus 10. Og så siger man plus 4 minus 10. Det giver jo hurtig hovedregning minus 6. Og det skriver vi så her. Minus 6. Så. Da vi ikke har det samme ladning på begge sider, på venstre og højre side, har vi brug for et H plus atom. Og det er så også fordi, jeg skal gentage lige, det er en sur opløsning. Og det gør vi for at balancere ladningerne. Og derfor har vi brug for 6H+. Og det sætter vi her ved siden af permanganat. Så skriver vi 6. Jeg ved ikke, om man kan se det. Sådan der. 6H+. Og så plusser vi det der. Så har vi lige pludselig 6. Og det vil sige, ja, vi har 6 ladninger. Plus selvfølgelig. Og det plusser vi med 12. Således. Fordi så har vi ligesom balanceret, og der er ligesom lige mange ladninger på hver side. På højre og venstre. Og det giver selvfølgelig hurtig hovedregning, og så forventet et minus 6. Så har vi lige mange ladninger på hver side. Vi skal nu afstemme oxygenatomerne på begge sider. Først starter vi på venstre side. Der har vi 2 permanganat. Og hver permanganat indeholder 4 oxygenatomer. Og da vi har 2 af dem, det kan vi se her, har vi altså i alt 8 oxygenatomer. Det giver sig selv, man siger 2 gange 4. Det giver 8. Og så her har vi 5 sulfit molekyler. Og det vil sige, altså hvis det er 3 gange 5, det giver 15. Dernæst siger vi 8 plus 15, og det giver så 23. Og det kan vi også bare sige her. 8 plus 15 lige med 23. Så her på højre side har vi jo ikke nogen oxygenatomer her. Dem har vi her. Vi har 5 molekyler af sulfat, og vi har 4 atomer af oxygen. Vi gør præcis det samme. Vi siger 5 gange 4, det giver 20. Det vil sige, vi har 20 oxygenatomer på højre side. Der mangler altså 3 oxygenatomer på højre side her, og derfor indsætter vi 3 vandmolekyler, altså H2O-molekyler. Og dem siger vi bare plus her, plus 3 H2O. Og vi har nu 23 på begge sider, fordi vi har ligesom 3 af oxygen. Det er en der, siger vi 1 gange 3, det er jo 3. Og det kan vi bare sige her, plus 3, og det er lige med 23. Og nu har vi ligesom balanceret det, fordi vi har 23 på venstre side, og vi har 23 på højre side. Jeg vil gerne inddrage lidt fra det forsøg, vi har lavet. Jeg har ligesom bare forklaret, hvordan man laver denne reduktion
hvordan vi afstemmer den redoxreaktionen. Jeg vil forklare lidt om den farveskift, der skete i forsøget. Så det, der skete, det var, at permanganat reagerede. Før det reagerede, var det lilla. Og efter opløsning, så var den gennemsigtig, der skete en farveløshed. Og det sker, fordi at mangan i permanganat ændrer sig og ændrer dens oxidationstal. Hvilket betyder, at mangan bliver reduceret og farveskifter. Og reaktionen, og det vil sige, at reaktionen er sket efter farveskiften, ikke? Og det var det.